Lad os prøve at lave en kineserhat med en tilfældig højde. Ordet kineserhat kommer af det særlige kendetegn, som måske godt kunne ligne lidt en kinesers hat, som han bærer ude på rismarken. Røret, som kineserhatten ligger ned over, den har en diameter på 120, og det er så lige det, vi skal fastholde, når vi nu går videre med den. Men det, der gør sig specielt egnet ved den her, det er, at kineserhatten har en oversig, som går ned og omslutter vores undersig på hovedrøret. På den måde kan du lave det vandafvisende, sådan at vandet løber af. Hvordan regner vi det her stykke ud? Jo, rørets diameter var 120, så radiusen vil derfor være 60, hvis du skal lave en ganske almindelig endebund. Men nu skal du lægge 10 mm til stigningen, sådan at stigningen, der kommer op her, den bliver 10 mm større i sin radius. Så det er 60 plus 10, som giver en ny radius, der hedder 70. Læg yderligere 5 mm til sig, og det ved jeg godt, det lyder af meget. Normalt så er 2 til 2,5 mm nok til en endebund af den størrelse, hvis den skal sigges ind i en oversig. Men her taler vi altså om en oversig, som skal lægges ud over en undersig. Så 5 mm vil være passende i den her sammenhæng. Så til sidst så ender du med en radius, der hedder 75 mm, fordi 70 plus de ekstra 5 mm, det giver 75 mm. Men hvad så med vores pilhøjde? Har den slet ikke nogen betydning? Jeg tror, vandet er ligeglad, og hvis du ikke får opgivet en bestemt højde, så vil jeg mene, at det kan være fuldstændig lige meget, om den har en højde, der hedder 20 mm, eller 30 mm, eller større eller mindre. Vandet skal nok løbe af, og derfor kan vi lave det på den her måde. Selvfølgelig kan du godt lave den med en bestemt højde, men så skal du over i en anden type udformning. Det her, det er den hurtige måde at lave en kineserhat på. Så lad os prøve at se. Den nye radius, som vi fik her, den fandt vi, hvis vi lige skal repetere. Vi sagde, at vores oprindelige radius, den var 60, hvor vi lægger så 10 til for at få den lidt ekstra stigning, plus et siggetillæg på 5 mm. Så får vi en radius, det her 75. Og nu afsætter du så en cirkelbue med din radius 75, og laver en fuldstændig hel cirkel. Sådan der. Nu skal du så trække de 5 mm fra, så du får en ny radius, der hedder 70. Og der sætter du så også en streg. Den streg skal vi bruge til at afsætte nogle mål på, så den er ikke fuldstændig ligegyldig. Så den nye radius var 70. Det vil sige, at nu har du en diameter, der hedder 150 foruden, og den inderste cirkel, den udgør så en diameter, der hedder 140. Nu lægger du en lineal på, og ved hjælp af det punkt, som du har fra passeren i midten, der tegner du simpelthen en streg ud igennem cirklen, og på den måde, så har du et udgangspunkt. Men husk, radiusen er 70 her, og det er den, vi skal bruge, men den endelige diameter er altså 120. Det vil sige radius 60, men radiusen er 70, den er altså 10 mm for stor, og det skal vi have gjort noget ved. De 10 mm ganger vi med 3,14, så vi får et tal, der hedder 31,4. Og de 31,4, det er gældende for alle de her kineserhatter, som du laver. Husk, de 10 mm, som du lagde til i radiusen, de giver de 31,4, så derfor sætter du passeren på 31,4, og den sætter du så af først fra den ene side af din midterstreg der, og så bagefter til den anden side af din midterstreg. Efterfølgende så tager du en lineal igen og lægger til først til det nederste punkt, som ligger her, og kører den ind til midten, tegner. Og efterfølgende så drejer du din lineal over spidsen herinde, indtil den rammer det punkt, der ligger deroppe. Og så tegner du også en streg der. Hvorfor nu 2 streger? Fordi det var jo 31,4 mm, vi regnede ud, den var for stor. Jo, men det er målt ud fra en radius. Og i og med, at vi arbejder med en diameter, så skal de altså afsættes 2 gange. Altså 1 gang til hver side.
Så diameteren har vi herinde, den oprindelige, eller den, som den gerne skulle blive til, og her har vi så siggetillægget. Nu lægger du så et tilfældigt overlæg til den ene af siderne, alt efter hvilken vej du vil have overlæg til at vende. Og så klipper du den ellers ud, sådan her, altså klipper helt ind til midten her, og så begynder du ellers med fingrene eller hænderne at forme stykket, så det når sammen ind til din overlægsstreg, og så kan du se her, så får du faktisk lidt stigning på din endebund. Til sidst kan du se, at du får en endebund som en kineserhat med den stigning, den har. Men læg mærke til, at dit sikkerarbejde, det kræver lige en ekstra tilvænning. Allerførst så starter du med, at det her det ligger vandret ud fra dit siggehjul, og så til sidst så arbejder du den lige så langsomt op imod dit land, så den står lodret. Men det kan vi ikke vise her på. Det er du nødt til at prøve ud på værkstedet.